Det bedste regntøj, det er det, du ikke skal tænke over, for det skal bare virke. Men du skal gøre dig nogle tanker om vandsøjletryk, membraner, åndbarhed, pasform, ja, og så også lige noget tape. Lad mig hjælpe dig med min sædvanlige, ikke særlig tekniske og videnskabelige metode, men med mine erfaringer, som du måske kan bruge til at finde noget regntøj, som passer til dig. Så lad os komme i gang. Vi skal igennem en hel masse, og derfor så har jeg delt den her film op i sådan nogle kategorier. Og så kan du nemlig selv sådan spole frem og tilbage, alt efter hvad du har lyst til at se eller gense. Lad mig lige starte med at sige, at det perfekte regntøj, det findes ikke. Jeg har i hvert fald ikke fundet det. Har du? Du vil meget hurtigt føle, at du mister noget bevægelsesfrihed. Dit regntøj, det vil være larmende, og du vil helt sikkert begynde at svede. Når producenterne skal måle vandsøjletrykket på deres regntøj, ja, så tager de deres regntøj, sætter en cylinder op ovenpå og fylder vandet ind. Når så vandet begynder at trænge igennem stoffet, så måler man vandstanden i millimeter, og derved får man vandsøjletrykket. Hvis du leder efter noget regntøj til en vandretur, så skal du op på 10.000 mm eller derover. I praksis så betyder det, at der hvor du udsætter dit regntøj for et pres, det kan være på skuldrene, der hvor du har din bærerem til din rygsæk, eller hvis du sætter dig ned på knæ, at det er der, at vandsøjletrykket det betyder noget. Meget af det regntøj, vi kan få i dag, de har en indbygget membran i. Og så betyder det med vandsøjletryk ikke så meget, for den her membran, den er nemlig vandtæt. De her vandtætte membraner, de bliver tit markedsført som trelags regntøj. Og det betyder simpelthen, at det her stof, det består af 3 lag. Det er ganske tyndt, men det er altså 3 lag. Bygget op omkring membranen i midten, et yderstof, som skal beskytte membranen, og så et inderfor, som skal hjælpe med at transportere din fugt væk fra kroppen. Selvom at de her membranproducenter, de arbejder rigtig meget på det her med åndbarhed, og de er blevet væsentligt bedre igennem årene, så er regntøj altså stadig ikke varmt at have på. For det er svært at ånde igennem. Det, som jeg ofte ser, og jeg også tit selv glemmer, det er at justere min lag af det tøj, jeg har på i forvejen, før jeg tager mit regntøj på. Det kunne godt være, at jeg skulle tage min fleecetrøje af, inden jeg tager mit regntøj på, for regnjakken, den holder på varmen, og så er den også vindtæt, så, ja, så kan den jo virke som et yderbeskyttende lag. Regntøj er altså ikke særlig åndbart, og derfor så er det vigtigt, at det har nogle funktioner, som blandt andet lynlås under... Ja, en regnjakke, den skal altså have en eller anden form for ventilation. Lynlås under armene eller noget andet. En anden god ting at have med, det er en regnjakke med hætte, som kan justeres ind, så at man skærmer sit ansigt mest muligt for at få regn direkte ind i ansigtet. Og der fungerer det altså meget godt med en kasket. Nogle funktioner, som er gode at have med, når man skal kigge på regnbukser, det er, at der er en eller anden form for elastik eller seler, sådan at man kan holde regnbukserne oppe. En anden rigtig rar ting, det er, hvis regnbukserne har sådan en lynlås hernede ved buksebenene, så man kan få regnbukserne nemt af og på, uden at skulle tage sine vandresko af og på igen. Noget, der også er værd at overveje, det er pasformen på dit regntøj. For eksempel regnjakken her, den er en lille smule for stor, men til gengæld så har jeg plads til at have min lag indenunder. Og så kan jeg holde mig tør og varm. Hvor robust skal dit regntøj være? Ja, det kommer lidt an på, hvordan du bruger det. Hvis du er sådan en som mig, der går på skovstierne, godt kan lide fart og simpelhed, jamen så kan du nøjes med noget ganske enkelt og simpelt og meget let regntøj. Er du sådan en, der godt kan lide at mosle rundt i lejren eller gå igennem skovbunden og finder alternative ruter, skal du måske overveje at købe noget, der er lidt kraftigere. Ja, forskellen den er jo ret tydelig, for det kraftige, det fylder og vejer væsentligt mere end det her lidt væk setup, som jeg har. Ja, regnbukserne, dem har jeg haft i mange år, og jeg har aldrig fået reddet hul i dem. Så. Kvaliteten af regntøj, den kan variere meget, så prøv at lægge mærke til, hvor mange syninger din regnjakke har, eller ikke har. For syningerne er regntøjets svageste punkt. Så der skal du kigge på indersiden og se, hvordan de her syninger de er blevet tapet. Altså, så man sikrer sig, at der ikke kommer i vand ind igennem syningerne. Og så kig på indersiden, se hvor omhyggeligt det her tape er påsat, og måden det er påsat på. Det er her, du kan se den store kvalitetsforskel. Ja, så er der så også lige det der med de der membraner, og der er en masse udvikling i det, og det er klart, at vælger du at købe det nyeste, ja, så betaler du også lidt for det. Så det kan du gøre op med dig selv. Men tag et kig indvendigt i dit regntøj. Vedligehold dit regntøj. Er der kommet lidt mudder på, så få det væsket af.
Er din regnjakke blevet godt svedig, så tag og få den vasket. For det her sved, det sætter sig indvendigt i jakken og blokerer for den åndbarhed, som membranen nu tillader. Og til det, der findes nogle forskellige vaskemidler, som er egnet til regntøj. Yderstoffet, det er jo ikke vandtæt, det er vandimprægneret. Og den imprægnering, den bliver slidt af. Og på et tidspunkt, så vil du opleve, at i stedet for at vandet det praller af jakken, så suger det ind i stoffet. Du bliver ikke våd, men det yderste lag stof bliver vådt. Og det går igen ud over åndbarheden, for så kan den varme luft indenfra ikke trænge ud. Så hvis vandet suger ind, så trænger jakken til at blive imprægneret. Og til det, der findes også noget specielt imprægnering til regntøj. Så har du fokus på de ting, jeg har nævnt her, så er jeg ret sikker på, at du ender op med at finde noget regntøj, som passer rigtig godt til dig. Og hvis du vedligeholder det, så har du det også rigtig, rigtig længe. Ja, så har jeg faktisk ikke mere at fortælle om regntøj. Så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du kiggede med, og så ses vi derude. Hej.